Valpen er bestemt ikke tilfreds med en gennemskuelig kur og venter på at Sanne får udfærdiget de sidste papirer, så den kan møde sin nye ejer. Åh, for helvede. Så skal man nogle penge til statskassen. 761 kroner skal der ikke. Ja, det er dejligt. Håber I får glæde af den.